Swash Bathing Products kan hjælpe til en fuld, behagelig og hygiejnisk kropsvask i et enkelt trin til borgere og patienter, der har brug for hjælp til personlig pleje. En pakke indeholder 8 badeservietter eller handsker, som er imprægneret med en lotion, der renser og plejer huden, uden der er behov for at skylle eller tørre efter. Når der anvendes en enkelt badeserviet eller handske til hver kropsdel, reduceres risikoen for krydskontaminering. Lad os se, hvordan Swash bruges. Fortæl borgeren eller patienten, hvad der skal ske, og tag et par engangshandsker på. Følg altid jeres lokale vejledninger for kropspleje på din arbejdsplads. Start med at opvarme servietterne eller handskerne i henhold til instruktionerne på pakken. De kan også bruges ved stuetemperatur. Sørg for, at borgeren eller patienten ligger godt, og lad ham tage sit overtøj af. Hjælp ham, hvis han har brug for det. Åbn pakken og kontroller temperaturen af handsken eller servietten. Husk, at engangshandsker reducerer din følsomhed over for varme. Tag den første handske eller serviet, læg den på borgeren eller patientens hånd, og spørg om temperaturen er behagelig. Vask derefter ansigtet og nakken. Vask nøje rundt om øjnene, og husk at vaske øret og omkring ørerne. Tag den anden handske eller serviet og vask borgerens eller patientens arm og armhule, der er tættest på dig. Start med skulderen og afslut med hånden. Husk at vaske mellem fingrene på begge hænder. Vend handsken eller servietten og vask indersiden af armen og slut med armhulen. Gå rundt om sengen. Tag den tredje handske eller serviet og vask den anden arm. På grund af fugtgivende ingredienser i lotionen er der ingen grund til at påføre yderligere fugtighedscreme på borgeren eller patientens hud. Hvis det er relevant, skal du fjerne borgerens eller patientens ble. Tag den fjerde handske eller serviet og vask maven, og arbejd nedad til lysken og kønsorganerne. Kvinder skal vaskes ovenfra og ned. For mænd skal forhuden trækkes tilbage før vask. Tag den femte handske eller serviet og vask benet tættest på dig. Vask benet mod anklen og slut med fødderne. Vend handsken eller servietten rundt og vask bagsiden af benet. Husk at vaske mellem tæerne på begge fødder. Gå rundt om sengen og vask det andet ben med den sjette handske eller serviet. Hjælp borgeren eller patienten med at vende sig om på siden. Vask borgerens eller patientens ryg og bagsiden af nakken. Vask bagdelen og halebenet. Hvis der kræves yderligere pleje, brug de korrekte inkontinensprodukter. Rækkefølgen i kropsvasken kan tilrettelægges efter borgerens eller patientens behov, så længe hver kropsdel vaskes med en separat handske eller serviet. Det er ikke nødvendigt at tørre efter. Huden tørrer af sig selv, da lotionen vil fordampe. Klæd borgeren eller patienten på og sæt ham i en behagelig stilling. Swash er sikkert at bruge på alle typer hud. Før brug, tjek at borgeren eller patienten ikke er følsom eller allergisk over for flere af ingredienserne. Brug ikke Swash på ikke-intakt hud eller åbne sår. Hvis det er nødvendigt at tørre hudfolder, gøres dette ved at dubbe med papir eller håndklæde.
Hvis du af en eller anden grund har nogle handsker eller servietter tilbage i pakken, kan du skrive dato og klokkeslæt på bagsiden af pakken og bruge handskerne eller servietterne til den samme borger eller patient inden for 48 timer. Kasser den tomme pakke med swash og handskerne eller servietterne.